Godmorgen alle sammen, og velkommen til endnu en vlog. I dag er det mandag, og i går der var vi altså ude og køre go-kart. Jeg har ikke vlogget her hen over weekenden, men som sagt var jeg altså ude og køre go-kart i går med min familie, og det var virkelig, virkelig grineren. Jeg var ikke særlig god til det, og jeg har også fået lidt skader nu, hvor jeg vågner op i dag. Eller i hvert fald nogle blå mærker, og det gør så ondt. Jeg kunne faktisk mærke det allerede i går aftes, da vi skulle lægge os til at sove. Der lå jeg sådan på siden med sådan knæene oven på hinanden. Og jeg kan lige prøve at vise jer et af de mærker, jeg har fået. Så det her ben, det er ikke så slemt. Man kan lige sådan fornemme det der. Men det her ben herovre, det er altså langt værre. Jeg tror ikke, at man er i tvivl om, hvor der er et mærke her. Og min ryg og arme, de ser altså også sådan ud. Jeg i hvert fald mærker sådan på bagsiden af armen og ned af min rygsøjle. Og så har jeg også nogle mærker sådan lidt heroppe af, om på ryggen også. Så det gør altså mega ondt, og jeg er også virkelig øm i min arme. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der har det sådan her. Jeg glæder mig lidt til at høre, hvordan de andre, jeg ved at køre med, har det i dag. Eller om det bare er mig, der har fået så mange blå mærker. Men det, der sådan set skal ske i dag, det er, at jeg nu her vil køre hjem til mine forældre og spise noget morgenmad. Vi tog nemlig bilen hjem fra dem i går, for at jeg kunne køre hjem til dem her i dag og spise noget morgenmad. Egentlig bare sådan for hyggens skyld, fordi min mor, hun arbejder hjemmefra lige for tiden. Og så kunne min far nemlig også sådan lige komme hjem efter et morgenmad, han havde ude på sit arbejde. Så det er egentlig det, der skal ske, og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil til at komme afsted. Odie Welly, vi er kommet ud af bilen. Og seriøst, min ryg, den gør ondt. Det her, det bliver virkelig godt at køre, hva'? Jeg har fået købt nogle croissanter og nogle boller, som jeg skal have med hjem til mine forældre. Jeg har virkelig, virkelig koldt. Og jeg føler, at jeg er sådan ret godt pakket ind ellers. Så kommer der nogen. Det er lidt et problem, at vi ikke har et stativ til jer, for jeg er bange, for vi vælter hele tiden. Det kunne godt være, at jeg lige skulle få kigget på det og bestilt sådan et i dag. Jeg mangler faktisk også noget lys, og det er helt åndssvært at tænke på, at jeg som YouTuber ikke har sådan noget lys. Så det burde faktisk virkelig lige få styr på at få bestilt sådan nogle ting i dag. Det kan godt være, at jeg lige skal få kigget på det hjemme hos mine forældre, fordi jeg har jo sådan set min computer med, så jeg kan arbejde der. Jeg har et par videoer, der skal redigeres, og min mor, hun skal jo sådan set også arbejde. Så vi laver lige sådan en fælles familiearbejdsdag. Det tænker jeg nok skal blive mega hyggeligt. Ej. Jeg kan dufte det der brød, og jeg er sulten. Hvad er det her for nogle sange? Kender I det, man ikke lige helt ved, hvilken sang man er in the mood til at skulle høre? Oh well. Der holder også lige en skraldevogn. Vi kom forbi skraldebilen. Den holdt seriøst midt ud i det hele, og jeg kunne ikke se noget. Heldigvis var der en mega sød mand, som holdt på den anden side, og lod os ligesom komme forbi os, der holdt herover. Jeg bliver lidt nervøs i sådan nogle situationer, fordi jeg kan faktisk ikke så godt lide at køre bil. Jeg ved ikke, om det er noget, jeg sådan har sagt før, men jeg synes, det godt kan blive sådan lidt... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Jeg er sådan bange for at gøre noget forkert. Det var faktisk virkelig slemt i starten, da jeg fik kørekort, og der kunne jeg faktisk overhovedet ikke lide at køre bil. Nu er jeg dog blevet meget bedre til det, og jeg vil sige, det var også efter, at min mor fik ny bil. Nu ligesom den bil, jeg sådan har til rådighed at kunne køre i, så blev det ligesom bedre for mig, fordi det var lidt mere nemt at køre i den her bil, tror jeg. Jeg følger en på Instagram, som faktisk sagde det her den anden dag på sin story, at hun heller ikke synes, det var særlig sjovt at køre bil. Ikke sådan inde i byen og sådan noget. Nu var det så også godt i København, jeg kører kun rundt der i Odense, men det kunne jeg virkelig relatere til, så jeg tænker sådan, der må være nogle andre, der måske også har det på den måde. Det kan i hvert fald godt være sådan lidt angstprovokerende, ved ikke, om man kan sige, men jeg ved ikke, om det bare er sådan noget øvelse gør ved sig, og så bliver man bedre til det, jo mere man får kørt. Men så ved I i hvert fald det. Kameraet har faktisk ikke særlig meget strøm på, den blinker med sådan en lille rødt tegn. Så jeg tænker, at jeg lige får slukket for nu, og så bliver I opladt, når vi kommer hjem til mine forældre. Hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Gud for sæt! Nej, nej, nej. Lav du en ris i lommen? Ej, gør jeg ikke. Ej, nej, nej. Det er bare en lille bombe. Nej, nej, nej. Det er en lille bombe. Det er ikke mig. Så blev det født. Nej. Lidt længere tid endnu. Skal, må man have det med i vloggen? Det ved jeg ikke. Den kommer først ud nogle dage. Åh, ja, så. Skal vi afsløre det, eller hvad? Hvornår kommer den ud? Om nogle dage.
I dag er det nok dagen, hvor min niece bliver født simpelthen. Så det er vi meget spændte på. Nå, men det vi sådan set er gang i lige nu, det er, at vi har gang i den her hoppring. Det er virkelig skørt det her, men det er så det, vi laver. Vi holder lige en lille pause fra arbejdsdagen, og klokken den er sådan set 2:15 allerede. Jeg har siddet og redigeret og prøvet at koncentrere mig lidt, men det er lidt svært. Men nu er vi simpelthen gang i hula-hop-ringen. Det tænkte jeg lige, vi kunne tage jer med til. Det er meget højt op, det behøver jo ikke være. Ej, jeg flækkede din vej! Nej! Hvor nederen er det ikke lige? Det var sådan. Hold da op, mor. Så skal vi stå på. Det skal bare lige være sådan. Ja, siger du det? Siger du, man bare lige skal være sådan? Du står sådan her. Ja, rigtigt. Ja. Vi er blevet placeret herude i bilen, og nu vil vi altså køre ud på børnetorvet og kigge lidt på nogle ting. Vi venter stadigvæk meget spændt på, at Linnea bliver født, som hun jo faktisk skal hedde. Det ved jeg ikke, om jeg har sagt, men hun skal hedde Linnea. Så hvad er det ellers, vi skal? Vi skal ud på børnetorvet og kigge lidt, og børnetorvet, det er sådan det samme koncept, som Butik Karma er, bare med børnetøj. Det var der, jeg engang arbejdede og mødte Amanda, det er hende, der har det derude. Så det er det, vi skal, og så skal vi også en tur i ønskebørn bagefter, tror jeg, fordi vi skal kigge på noget med en stork. Jeg forstår det ikke helt. Børnetøjet igen, og jeg tænkte lige hurtigt, at jeg vil vise, hvad vi har fået købt. Det er ikke fordi, det er særlig meget, men jeg så altså det her inde på Story, og det er sådan set derfor, vi kørte herud, fordi vi spottede det her uldsæt. Der er den her lille body, og så er der et par bukser, og det er jo størrelse 50, så det er noget, hun kommer til at kunne passe lige med det samme, tænker vi, at hun kan. Er det ikke det, vi tænker? Jo, det er det, vi tror. Vi tænker, hun er en lille en. En lille fin pige. En lille fin pige. Vi købte altså også den her lille uldhue til en 20'er. Bodyen her kostede forresten en 50'er, og bukserne stod til 45 kroner. Så 95 kroner for det her, og en 20'er for den her. Og så købte vi den her. Vi købte den her lille elefant også til en 5'er. Ja. Som skal ligge i et eller andet storkenæb. Men det var altså det her, vi har fået indkøbt, og nu skal vi over ønskebørn, og jeg ved ikke helt, hvad det egentlig er, vi skal over. Vi skal over have råd og vejledning om, hvordan man sætter en stork ud til vejen, med eller uden elefant i. Jeg er altså hjemme igen, og det er nogle timer senere. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Klokken er 6:20, og vi skal til at lave en aftensmad. Simon har været hjemme et par timer, og jeg kom faktisk hjem til de der blomster, I lige kan spotte her i baggrunden. Hvis I har fulgt med i mine vlogs, så ved I, at Simon han er på kostplan, og det her det er det mad, han skal spise. Han har lige stået og lavet mad i hele køkkenet her, siden han kom hjem. Han har lige lavet sådan noget meal prep, som det jo hedder, og jeg skal altså også have noget kylling i karry. Det er bare ikke helt det samme, men der skal vi bruge det her ris og den bedste kokosmælk nogensinde. Den er købt ned i Coop 365, hedder det jo så nu. Og det var faktisk fordi, jeg fik noget kylling med hjem fra mine forældre i dag. Og det var sådan set derfor, jeg tænkte, at jeg skulle lave noget kylling i karry. Så det vil vi altså lige få gjort. Færdig med at lave mad, og der er simpelthen sket det, at min storebror, han har sendt mig et billede af lille bitte Linnea, der altså er blevet født. Så jeg er altså helt officielt blevet faster nu, og det er simpelthen helt vanvittigt crazy at tænke på. Men hun er altså kommet til verden, og det har vi jo seriøst bare ventet på. Men det vil jeg bare lige informere om, og så vil vi altså få spist vores mad. Det er sådan lidt fra det ene til det andet, men det skal vi altså nu, og så skal vi se et eller andet i fjernsynet imens. Vi er begge to mega smadret og trætte efter i dag, selvom jeg ikke har sådan været det vildeste. Men i dag blev simpelthen dagen, hvor jeg blev faster, og Simon han er også blevet onkel. Det er mega vildt. Simon er ved at øse noget mad op til mig herover. Og vi har altså også min karry her.
Ej, så spildte jeg. Vi er simpelthen begyndt at se nybyggerne, fordi det er startet igen. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvem jeg holder med endnu. Nu ser jeg lige, hvem det er, jeg holder med. Det grønne hold måske, eller det røde. Det blå hold også. Var de ikke også ret gode? Hvem var det, der havde den her skab i scenen? Jeg kan ikke finde ud af, hvem jeg holder med. Hvis I ser nybyggerne, så skriv lige ned i kommentaren, hvem I holder med. Det kunne i hvert fald være lidt sjovt at se. Så ser jeg lige det her afsnit, og så finder jeg lige ud af, hvem det egentlig er, jeg holder med. Så fik vi set nybyggerne færdige, og jeg tror altså, jeg holder med dem, der hedder Trine og Mikkel i det grønne hold måske. Eller det grønne hus hedder det. Simon, jeg står lige og kigger på vores vasketøj, og det er fordi, vi faktisk har skiftet sengebetræk i dag. Men det kan vi så ikke, fordi det andet, vi har, det er i vasketøjskuppen. Det var vel nok ærgerligt, hva'? Nå, det var ikke det, det handlede om. Det handlede om nybyggerne, og jeg tror altså, jeg holder med det grønne. Jeg kan også godt lide dem fra Færøerne, fordi vi kan godt lide folk fra Færøerne. Og de havde faktisk lavet en ret sej entré, som det var det, de lavede i det her afsnit. Men nok om nybyggerne, vi skal faktisk til at smutte i bad, fordi jeg skal vaske mit hår. Det bliver seriøst så hurtigt fedtet, så man tror, det er løgn. Og så lige til noget helt andet, så har vi faktisk haft gang i noget klagenode. Der er nemlig en masse støj her i vores bygning, hvor vi bor, og det er ved at være ret irriterende. Så nu er der faktisk ved at blive lavet sådan et klagebrev, fordi rigtig mange af os, der bor her, vi er ved at være alt for trætte af det. Så det er lidt spændende, om der bliver reageret på det, fordi der har der egentlig ikke været sådan førhen. Men det er der altså nogen her i bygningen, der er ligesom sørger for, og så har vi bare lige været med til at sige tjek, fordi det er super irriterende, at man ikke ligesom kan få sin søvn om natten. Jeg har faktisk skrevet på det på min Instagram en gang. Men nok om det. Jeg vil smutte i bad og få vasket mit hår nu.